Statsministeren synes det jo ikke. Jakob Ellemann, han aner det bare ikke. Men Frederik, er det at betragte som en ytring, når man brænder Koranen af? Det kommer jo ind på konteksten, synes jeg. Det kan være det. Altså, det er jo ikke nogen ytring, hvis du tager en bog og brænder af privat i dit eget soveværelse, uden der er nogen andre mennesker, der ser det. Selve afbrændingshandlingen er ikke i sig selv en ytring, men den bliver det, hvis den bliver placeret i det offentlige rum. Så når man står på Blågårdsplads og sætter fod i Koranen, så er det en ytring. Så er det en ytring. Frederik Stjernfeldt, professor i semiotik, idéhistorie og videnskabsteori ved Aalborg Universitet i København, og forfatter til en række bøger, blandt andet måske i særdeleshed om ytringsfrihed. Vi er også så heldige at have Thomas Hoffmann, som også er professor og islamforsker ved Københavns Universitet, med os i dag. Velkommen til jer begge to. Tak. Tak. Thomas, du forsker jo i selve Koranen. Mm. Hvordan er det egentlig for dig at kigge på videoer og billeder af og se den i flammer? Det synes jeg er meget, meget interessant og spændende, fordi det viser jo faktisk, eller man skal sige, effekterne af, at den brændes af, viser jo, at vi er måske ikke så sekulariseret, som vi går rundt og tror. Religion fylder meget mere. Den ligger der latent og kan tændes op, så at sige, igen og igen. Og så på den måde er det sådan et slags memento til os sekularister, han har sagt, at religionen, den er dybt forankret. Så du føler noget? Ja, det gør jeg, men det er selvfølgelig også en intellektuel, videnskabelig fascination af, hvad er det, der sker nu, og hvorfor reagerer muslimer, som de gør, hvorfor er der muslimske organisationer, som presser på, og hvorfor er der andre, som bøjer ind, osv. Det er vildt interessant, rent religionsvidenskabeligt. Hvordan tolker man egentlig i islam selve det at brænde en koran? Er det værre end at skænde den på andre måder? Ja, altså, jeg vil sige med de her koranafbrændinger, det er lidt ligesom sådan et isbjerg. Vi ser Paludan og patrioterne sådan i toppen, men nedenunder det isbjerg, der er der en masse teologi, hvor man kan sige, at ild også kommer ind i spillet. Der er nogle islamforskere, der har sagt om Koranen, at det der er på spil der, det er, at det er en liberation. Det er en bogblivelse, og det er ligesom et ordspil lavet på inkarnation, at Kristus, han var ligesom Gud, der var blevet kød. Men her er det, så at sige, Allah, Gud, der bliver til en bog. Når muslimer reciterer Koranen, så i teologisk forstand, så reciterer de faktisk også Guds tale, kalam Allah. Så man kan sige, at Koranen i recitationen ikke så meget, og som tekst egentlig ikke er en bog om Gud, men det er Guds stemme, som muslimer stemmer i. Når så den her bog, den destrueres, så er det jo på en eller anden måde let og intuitivt at fortolke det som en slags destruktion af Gud, eller en fornærmelse af Gud. Men det er også fordi, at muslimer, altså i muslimsk tradition, der må man meget gerne lære Koranen udenad. Så bliver man en hafiz. Det vil sige, man har ligesom Koranen indeni, så man har fuldstændig internaliseret den. Så det boglige eksemplar er måske ikke det allervigtigste, men er, at man får den ind i kroppen, ind i hjernen. Og der tror jeg, det er sådan, at når folk brænder den af i sådan nogle politiske statements og performances, så er der mange muslimer, der laver den slutning, at så brænder de i og for sig også muslimer af. Og det kan man jo sige til en vis forstand, at det giver god mening, hvis man kigger på nogle af de her afbrænderes politiske programmer. Det er jo sådan set at få muslimer ud af landet, eller ud af Europa, ud af Vesten osv. Så det er sådan den teologiske samspil med den politiske kontekst. Så har der været en masse teologisk refleksion over, hvad sker der rent faktisk, hvis man brænder en koran. Der er en hadith om, at fra Mohammed, altså sådan en slags udtalelse,
at hvis man smider en koran på bålet, så brænder den ikke. Og det tænkte de meget over, den her hadith. Hvad betød det? Ja, det ene, det kunne der var flere fortolkninger. Det ene var, at jamen, koranen er egentlig er et symbol for den her hafiz, den der har lært koranen udenad. Så en hafiz vil aldrig komme i helvedet, som jo er ild. Den anden fortolkning, der også var fremme, var, at hvad skal man sige, lige så snart den blev kastet ind i flammerne, så intervenerede Gud og tog, så at sige, Koranen ud af flammerne. Det kunne godt være, at selve bogeksemplaret brændte, men selve ideen om Koranen brændte ikke. Så ligesom hvis du smider tryllefløjten, partituret til tryllefløjten på bålet, ikke? Mm-hmm. Musikken er der stadigvæk som idé, ikke? Og tror du, det er derfor, at kristne, eller man kan sige, også i Vesten, har måske svært ved at forstå det helt vildt voldsomme i at brænde en koran af, fordi at vi jo ikke ser på Bibelen som selve Gud? Mm. Ja, altså kan der være noget i den misforståelse? Ja, det spiller helt klart ind, men der er ligesom et tredje teologisk lag, der kommer ind, nemlig at i islam har man sådan en stærk intentionsteologi. Det vil sige, at intentionen betyder rigtig meget for fortolkningen af en gerning. Og enhver kan jo godt forstå Paludan og patrioternes intention, og den bliver set som malign, så derfor tolker man det som en krænkelse. Hvis man som muslim, troende muslim, skulle skaffe sig af med sin meget slidte koran, er det faktisk fuldstændig halal at brænde den på en respektabel måde, ligesom vi brænder flaget et udtjent dannebrog. Så ilden har den der ambivalente funktion. Altså, på den ene side minder det om helvedesild og straf og forhåndelse, og på den anden side så er det også det her lutrende materiale, som man kan ty til. På coronapressemøderne, der var der en mand, der hed Knud Melgaard, som blev efterhånden ret legendarisk. Han havde et transportmagasin eller sådan noget. Men en dag, da han kom ud fra rigsretten og havde været at overvære Inger Støjberg få sin dom, der kommer han ud på pladsen, og foran der står der nogle gutter og brænder en koran af. Og den her ellers meget, meget rolige, noble ældre herre, han går fuldstændig amok. Altså, han bliver rasende, og han flyver hen til dem og begynder at sparke til bålet. Det tændte bare noget helt vanvittigt i ham. Mm. Så om det er hellige skrifter, han mente ikke, det havde noget med ytringsfrihed at gøre at brænde bøger af, men hellige skrifter, bøger generelt, hvorfor er det, tror du, Frederik, at det vækker så stærke følelser i os at se det blive brændt af? Jamen, det tror jeg har med en lang tradition for bogbrændinger at gøre. Ikke? Altså, meget tit så henviser folk jo til nazisternes bogbrændinger, efter de overtager magten i Tyskland i 1933, ikke? Altså, hvor der blev organiseret store bål mange forskellige steder i Tyskland. Nogle af de mest kendte på offentlige pladser i Berlin, hvor Goebbels præsiderede og holdt taler. Jung schon den Mut zu haben! Dem leben i de erbarmungslosen augen hineinzuschauen. Og hvor meget forskellig litteratur blev brændt. Altså typisk litteratur, som havde en eller anden form for affinitet til oplysningstraditionen. Ikke? Men altså, hvis vi går længere bagud, så er det jo en interessant ting, at bogbrændinger er jo meget, meget tit noget, som foretages af kanoniserede religioner eller institutionaliserede religioner. Især kan man jo sige, katolicismen og islam har jo været blandt de helt store bogbrændere. Altså der, hvor de er trængt frem har været interesseret i at udrydde enten konkurrerende udgaver af deres egen tro, eller decideret andre trosretninger, jamen så har de arrangeret store bogbål. Og apropos, det ved Thomas sikkert mere om, end jeg gør, men så vidt jeg ved, så allerede kalifen Uthman, han brændte jo en masse koraner, fordi det var afvigende udgaver. Mm. Altså det er jo hele det der spørgsmål om, hvordan, altså det er jo også interessant i forhold til Bibelen.
Hvordan kommer du fra at have en hel masse skrifter med de variationer, der hører til at have skrifter i en håndskreven periode, hvor du endnu ikke har trykkekunst, som garanterer, at du kan lave identiske kopier af den samme bog, ikke? Altså, så har du så godt som altid en stor variation af forskellige udgaver af den samme bog. Og når du så skal kanonisere den, jamen, så er det jo med at brænde de afvigende udgaver, ikke? Altså, det kan selvfølgelig bare være at brænde nogen, som ikke er komplette, men det kan jo også være at brænde nogen, som på nogle punkter har en afvigende teologi. Så altså, bogbrænding har en meget, meget lang tradition og er faktisk meget, meget snævert tilknyttet institutionaliseret religion. Er der egentlig forskel så? Altså fordi, det virker som om, at når du forklarer det historisk set, og hvad institutioner gjorde, og hvad andre store religioner gjorde, så brændte man afvigende tolkninger af det, man nu synes var rigtigt. Ja. Er der forskel på det, man sådan har gjort historisk set, og så den måde, man anvender bogafbrændinger på i dag, så både måske nazisterne, men måske også det, som vi er på en eller anden form for sport nu? Jamen, det er da klart, at der er en forskel, synes jeg, fordi de der klassiske religiøse bogbrændinger, de er jo orienteret mod at etablere en kanon, ikke? Altså at etablere en bog, som ikke skal brændes. Og så skal alle mulige andre varianter brændes af, ikke? Altså, mens i hvert fald nogle af de afbrændinger, vi ser her, de er jo på en måde vendt mod ideen om at have en hellig bog som sådan, ikke? Altså, det tror jeg ikke, man kan sige om Rasmus Paludans afbrændinger, men det kan man jo sige om nogle af de herboende dissidenter, som kommer fra muslimske lande, og som har enten har afsvoret deres tro, eller mener, at Koranen bliver brugt til politisk undertrykkelse. Så det er jo en anden form for afbrænding, kan man sige. Men altså, jeg synes jo, at det er svært at løsrive de der afbrændinger fra den der lange tradition, ikke? Altså, og derfor synes jeg jo, at der er noget fundamentalt usmageligt i at afbrænde bøger, og jeg vil generelt ikke anbefale folk at gøre det. Det betyder ikke, at jeg mener, at det skal kriminaliseres, men det mener jeg, det betyder, at jeg ikke selv kunne finde på at gøre det, for eksempel. Ja, men altså, det er helt enig med det her med, at bogafbrændingerne falder sammen med ortodoksi og kanoniseringsprocesser, men det er også vigtigt at se, at her var der også tale om statsmagter eller begyndende imperier, der ligesom ville markere sig selv institutionelt, og det kan man trods alt ikke sige, at de her private bogbrændere er. De er jo ikke repræsentanter for en stat som sådan, men og har beslaglagt andres bøger, men køber i hobetal koraner til forlæggernes store glæde, må jeg tænke, for at brænde dem af som privatpersoner. Der er altså alligevel også en forskel i forhold til, at det her, noget der foregår i det offentlige rum, men det er privatpersoner, der gør det. Ja, og som brænder deres egen private ejendom. Ja, ja. For 253 år siden, for nu at være helt præcis, der blev Danmark det første land i verden, der indfører fuldstændig trykkefrihed. En ordre, der giver fuldstændig pressefrihed, således at bøger kan trykkes uden nogen form for censur. Sådan lød formuleringen, som den 21-årige danske konge på opfordring fra Struensee skrev under på. Den moderne debat var simpelthen født. Og siden da har danskerne været en form for uofficielle mestre i at provokere, håne og spotte på alle tænkelige og utænkelige måder. Men der var lige en, man ikke skulle håne alt for meget. Nemlig Gud. I Frederik Stjernfeldts nye bog, Alkymist i lænker, kommer vi med tilbage til en tid, hvor du risikerede dødsstraf med forudgående tortur, hvis du i automaten over strafovertrædelser var kommet til at trække kortet blasfemi. En potentiel straf, der også kommer til at hænge over bogens hovedperson, Johan Konrad Dibbel. Dibbel var en helt igennem eventyrlig skikkelse, der huserede i Nordeuropa i 1700-tallet. Han var pietist, alkymist, fritænker og i den grad provokatør. Han var en meget troende mand, men samtidig en af oplysningstidens tidligste tænkere, der agiterede stærkt for både trosfrihed og indskrænkning af autoriteters magt over det enkelte menneske.
Han gjorde sig med tiden, ikke helt overraskende, uvenner med de forkerte, hvis vådeste drøm var at få fritænkeren hængt for sine krænkelser. Johan Dibbel undslap døden, men måtte leve som jaget vildt og i sidste ende landsforvist til Bornholm. Inden da skulle han som led i straffen igennem det ydmygende ritual, at se sine skrifter blive brændt offentligt på bålet foran en menneskemængde. Altså den ultimative annullering af et menneskes tanker, idéer og måske ligefrem sjæl. Berlingske giver bogen 6 stjerner, ledsaget af ordene. En uhyre vigtig bog om en mærkelig og mystisk mand rammer lige ned i tidens mest brændende debat. Først og fremmest er bogen vigtig, fordi Stjernfeldt viser, at der var så mange udviklingsmuligheder, før vi nåede frem til vores nuværende skrøbelige tilstand af ytrings- og trykkefrihed. Professor Stjernfeldt har uforfærdet med bøger og kommentarer kæmpet for ytringsfrihed og det åbne samfund i denne tid, hvor disse rettigheder er under pres. Hvad er det egentlig, vi kan bruge fortælling om den her mand til i dag? Altså, det er jo et mærkeligt sammentræf, at den bog kommer lige nu, fordi en bogafbrænding står så centralt i den, ikke? Altså, der har vi jo en officielt sanktioneret afbrænding af bøger i Danmark for 300 år siden. Og hvordan skal vi tolke det i dag? Altså, hvad betyder det egentlig i dag at vide, at engang så gjorde myndighederne? Hvordan kan vi bruge det til i sådan en nutidig kontekst? Altså, vi kan jo bruge det til ikke at blive alt for selvglade i forhold til, hvor oplyste og tolerante vi er, ikke? Altså, for det er altså noget, vi er blevet gradvis, og det var ikke så udviklet på det tidspunkt der, ikke? Altså, hvor det ikke var en sjældent ting at gøre det der, altså Grevenlov, som jo fik sat den der afbrændingsceremoni i scene, han overtaler kongen til det ved at henvise til en række lignende ceremonier, som der har været, som han har kendskab til, som har været i hans levetid, ikke? Altså hvor andre toppersoner, der har følt sig fornærmet, har fået gennemført sådan en afbrændingsceremoni, hvor de skrifter, som fornærmede dem, blev afbrændt. Men det interessante er, at der er på en måde to niveauer i det, ikke? Altså fordi Reventlow, han var jo bare sur over, at hans egen ære var blevet gået for nær, ikke? Altså det er jo på en måde, at det er jo sådan lidt personfider næsten, ikke? Altså, men det er helt tydeligt, at handlingen i samtiden bliver også set i et meget større perspektiv, som netop en handling, der havde med blasfemi og religion at gøre, fordi Dibbel, han var jo en yderliggående person, han var såkaldt radikal pietist, ikke? Han mente, at alle kirker skulle nedlægges, og han var meget kritisk over for lutheranerne, som jo dengang var meget stærke i de nordeuropæiske lande, ikke? Altså, det indebærer, at fortolkningen af den der afbrænding var også, at nu trådte Gud til, og nu hævnede Gud sig mod den der spotter, som havde hånet Gud i adskillige skrifter gennem mange år, ikke? Altså, endelig slog Gud tilbage, og fik hans skrifter brændt af. Altså, det kan vi se, at det var ligesom den teologiske fortolkning af, hvad der skete, selvom den juridiske kerne i det egentlig bare var noget med en jurier. Ja, ja. Men man siger det også på en måde noget om, fordi det rørte mig egentlig at læse om, at han skulle stå der på torvet foran en menneskemængde og se sine skrifter blive brændt. Det er jo virkelig udtryk for noget af det mest sådan ydmygende eller annullerende for et menneske at skulle opleve. Det er helt klart, at den der ceremoni, den gik jo ud på i første omgang, at Reventlow skulle genvinde sin ære. Men samtidig gik den jo ud på, at Dibbel skulle tabe sin ære. Ikke? Altså, og den tabte han ved. Altså, dels fik han sin titel frataget, og dels blev han lænket og ført bort til Bornholm. Og dels skulle han jo altså så lide den ydmygelse og se sin egen skrift blive brændt. Som du siger, så starter det jo egentlig med at være Dibbel, der måske anklager bystyret for at være korrupte, og så er det Reventlow, der tager på vej over det, og bla bla. Men så indser han jo ret hurtigt, han ikke kommer ret langt med det, og er nødt til at få nye perspektiver til. Og det værste er jo så faktisk, at han er
blasfemiker. Og det er ligesom, så får det ligesom vind under sejlen, ikke? Og i den danske lov, skriver du jo også i bogen, på daværende tidspunkt, der blev det at krænke Gud jo anset som værre, end at krænke et enkelt menneske. Meget, meget værre. Meget værre. Og man risikerede jo simpelthen henrettelse ved halshugning med forudgående tortur i form af afhugning af blasfemikernes hånd eller tunge. Ja. Og det kan jo godt virke helt sindssygt at tænke på i dag, hvis man bare lige glemmer et øjeblik, at der faktisk er lande i verden, som har dødsstraf for blasfemi, og nogle steder får man også pisken og føle, bogstaveligt talt. Men den tids syn på blasfemi og kampen for frihedsrettigheder, kan den lære os noget om i dag, eller føler man lidt, altså, er argumenterne simpelthen bare de samme stadigvæk? At Gud er større? Delvis er de. Altså, nu ved Thomas jo mere om de detaljerede ligheder og forskelle mellem kristendom og islam, end jeg gør. Men jeg mener, at man kan helt sikkert sige, at sådan som blasfemilovgivningen var skruet sammen dengang, der nærmer vi os jo den islamiske forståelse af, at den her hellige bog er altså meget tæt forbundet med Gud. Ikke? Altså, og det ser man også ved, at blasfemi dengang, altså vi har jo haft en blasfemiparagraf i 500 år, blev først afskaffet for 5-6 år siden. Ikke? Altså, men motivationen for at have den har skiftet radikalt hen over de der 500 år. Og dengang, der var det jo simpelthen, fordi man mente, at blasfemi var en krænkelse af Gud. Ikke? Altså, det var ikke noget med de troendes følelser eller sådan noget overhovedet. Det var en krænkelse af Gud selv som person. Og når Gud oplevede den der krænkelse, så ville han blive vred, og så ville han lade det gå ud over hele landet. Så derfor blev blasfemi set som et politisk problem. Ikke? Altså, det var ikke kun et problem for den enkelte person, som måske brændte bogen eller krænkede den på anden vis. Det var et politisk problem for hele landet, fordi så ville Gud slå tilbage med sult og krig og pest og fattigdom og så videre. Ikke? Altså, så det blev set som et helt akut politisk problem, hvis der var nogen, der begik blasfemi. Mm. Så derfor, hvad skal man sige, hjemlede det den der meget radikale straf, ikke? Altså, fordi det blev set som en akut politisk fare for hele landet, at der var nogen, der gjorde sådan noget. Ikke? Altså, og det er jo meget, meget fjernt fra den måde, vi tænker på nu, ikke? Altså, hvor vi har lært, som du selv sagde før, vi har lært at tænke på Bibelen som en almindelig historisk kilde blandt andre og sådan noget. Men det er jo altså noget, vi er stødt frem til efter 300-400 års bibelkritik. Sådan var det ikke dengang. Altså, der var Bibelen direkte Guds ord, og hvis man gjorde noget ved den, så blev Gud vred. Ja. Jeg tror også, der er noget med, at i dag skal vi også lige minde os selv om, at blasfemi kan ikke nødvendigvis sættes lighedstegn med, at det er ateisme. Altså, som du meget fint viser i bogen, så var Dibbel jo en dybt religiøs mand, altså nærmest mystiker. Ja. Og det var så at sige, ud af hans teologi og hans religiøse tænkning, at han kom frem til de her radikale ytringsfrihedsidealer. Ja. Og der skal man altså også i dag være klar over, at dem, som på en eller anden måde kommer til at ytre sig blasfemisk om Koranen, er ikke nødvendigvis frodende hardcore ateister, men det kan også være troende mennesker, der gør det ud af nogle religiøse overbevisninger. Så det er ikke bare et ateisme versus religion konflikt, vi har her. Det har noget at gøre med, hvem der har magten inden for religionen, og som man gerne vil styre. Så rigtig mange af dem, som jo bliver dømt for blasfemi i den muslimske verden, er jo ikke ateister, men de har måske nogle dibelske tanker om reformation af religionen, eller på den ene eller anden måde. Så det er lige så meget det, der er på spil. Det er jo blandt andet det, som nogle af de der koranafbrændere også sætter på dagsordenen. Hvis man spørger, hvorfor gør I det? Jamen, så siger de, jamen, der er de og de vers i Koranen, det kan vi ikke lide, osv. Så der er også en artikuleret religionskritik bag den symbolske performance at brænde en koran af. Og man kan, ja, og man kan måske også godt sige, at selvom man dengang i Danmark var noget mere troende og kunne godt være bange for at Gud sendte græshopper ned over folk og den slags, men bagved
ligesom med Dibble, der var det jo en magtkritik, og man vidste jo godt, at hvis man tillod folk at kritisere provsten i bogen, for eksempel, der tvangsdøber sine børn, så kunne man ligesom sige, at det var blasfemi, men det var jo faktisk bare en kritik af, at den magtperson udnyttede situationen, ikke? Altså, så også dengang var det jo ikke kun, fordi man ville beskytte Gud, man beskyttede jo også sig selv. Med at kalde hånd over. Ja, det er jo også sjovt. Altså, hvis vi så kigger på udviklingen af blasfemiparagrafen i Danmark, så skifter det jo netop. Ikke? Så får vi trykkefrihedsforordningen i 1799. Der bliver blasfemi omdefineret til et angreb på kirken. Mm. Ikke? Altså fra at det tidligere var et angreb på Gud. Og endnu senere kommer det så til at handle om de troendes følelser, som man kan krænke. Ikke? Så motivationen for blasfemiparagrafen har ændret sig vældig meget hen over årene. Ikke? Altså, og den endte jo med den seneste udgave, vi havde, at være motiveret i social orden. Ikke? Altså, at man skulle ikke tillade blasfemi, for det kunne føre til optøjer og så videre. Ikke? Altså, det var ligesom den seneste motivation. Så den paragraf har haft meget forskellige bevæggrunde, kan man sige. Nej, jeg tror egentlig, at det er nødvendigt at brænde den meget oftere. Men problemet er, at det skal planlægges. Og derfor er det ikke helt muligt at brænde den så ofte, som jeg gerne ville. For helst ville jeg brænde den i Sverige morgen, middag og aften hver eneste dag hele året. Brace yourself, winter is coming. Sådan lyder det jo i tv-serien Game of Thrones, men det var også din indledning på en artikel i Weekendavisen den anden dag. Det er de ord, du kommer til at tænke på, når du hører ordet blasfemi. Hvad mener du egentlig med det? Jamen, det er jo fordi, at der, hvad skal man sige, på den helt store internationale klinge i FN-systemet og i andre, hvad skal man sige, mellemstatslige organisationer, er en langvarig værdikamp omkring blasfemi og kriminalisering af blasfemien. Og det, vi ser lige nu med afbrændingerne herhjemme, det er jo, at det har affødt, at en organisation som OIC, Organisationen af den Islamiske Samarbejde, de har lagt pres på den danske stat. Og det er altså på mange måder en impotent organisation, men ikke værdipolitisk. Det er faktisk den anden største organisation i verden af de her mellemstatslige. Og, efter FN. Ja, efter FN, ikke? Og der har hele tiden foregået sådan en magtkamp om det. Det sjove er, at OIC er jo sådan set, dannet på baggrund af pyromani, fordi der var en kristen fundamentalist, der prøvede at brænde Al-Aqsa-moskeen af i Jerusalem. Og siden da, så har man ligesom haft de her ofte meget repressive stater, der har blasfemilov, der ligesom prøver at gøre det til internationalt gældende ret, at hvis man forhåner religion, så kan det dømmes som blasfemi. Men det mest interessante er, at de ligesom har opgivet det der blasfemispor en lille smule, fordi det var så gammeldags og ude af synk med tiden, så man har sekulariseret sit sprogbrug og taler om, at en bogafbrænding af Koranen, det er nærmere at sidestille med racisme, islamofobi. Så man siger, at når du brænder en bog, så er det ikke bare en symbolsk handling, så er det i virkeligheden et angreb på nogle bestemte mennesker her, muslimer. Og det er ligesom på vej ind i systemet nu og i tænkningen, og lader også til, at den danske regering måske stille og roligt er med på den tænkning. Right, I want to bring you some breaking news because the United Nations Human Rights Council is holding an urgent meeting on the burning of a Quran, which took place in Sweden last month. The meeting was requested by Pakistan. Og er det i virkeligheden ikke ret smart set af dem, at de ligesom vender det her, den her logik imod os selv, fordi at kalde noget hate speech, racisme, alt det der, det ved de jo godt, vi ikke tolererer i vores lovgivning. Ja. Er det ikke godt set? Jo, det er super godt set. Det er super smart. Ja. Ja. Og det er jo også det, som der er en færøsk politolog, der har skrevet om det. Altså, alle de her jurister, der sidder og arbejder i OIC, de er uddannet på de bedste universiteter i Vesten, og de kender
de kender Diebel, han har sagt, og hele den her historie, de ved, hvad for nogle retorikker og argumenter, man skal trække på. Men der er ingen tvivl om, at nedenunder det her, så er det jo et forsøg på de her stater på at kriminalisere afvigere, religiøse afvigere, ateister osv. Og det er lidt farligt, hvis man ikke er klar over, at der er den agenda nedenunder. Ja, fordi målet er jo et globalt forbud mod blasfemi. Altså bare lad os sige det bare, som det er. Det er jo endestationen. Men hvad vil det egentlig betyde for os og for dem? Ja. Hvad er implikationerne af sådan et, hvis de får det igennem i FN? Jamen altså, jeg tror, det vil være dystert. Altså, der er jo forskere, der har lavet sådan tværgående politologiske undersøgelser, som viser, at de lande, som har et aktivt blasfemiforbud, det er samtidig de lande, som er mest udsat for terroranslag. Ikke? Altså vi kan jo se på, hvad der skete i Pakistan her for en uge siden. Ikke? Altså, måske indirekte påvirket af de her skandinaviske koranafbrændinger, så var der store optøjer i en by i Pakistan, som gik ud over lokale kristne og lokale kirker, som der blev sat ild til, fordi der havde bredt sig et rygte om, at de her kristne, de havde taget en kopi af Koranen og drejede nogle passager ud med rødt. Og det var altså nok til, at de her hundredvis af mennesker gik græsat og overfaldt folk, som kom til skade, og ledsagede det med afbrænding af bibler. Mobs attacking a church in Pakistan after accusations two Christians desecrated a copy of the Quran. Blasphemy can be punishable by death in Pakistan. But in many Western countries, including Canada, there is no such criminal offense. Selvom Pakistan har en meget, meget drakonisk blasfemilovgivning, altså det er altså, ligesom det var i danske lov for 300 år siden, så hjemler den lovgivning dødsstraf for blasfemi, ikke? Altså, så er det altså ikke noget, der fører til, at folk ikke for eksempel overfalder kirker eller afbrænder bibler. Altså, det er måske snarere omvendt, at i de lande, som har blasfemiforbud, der føler almindelige troende mennesker det legitimeret at gribe til selvtægt, hvis de synes, at myndighederne ligesom er for sløve i optrækket. Ikke? De tænker, at de her forfærdelige kristne, der streger ting ud med rødt i vores hellige bog. Ikke? Altså, domstolene er sløve. Vi må selv gribe til handling. Ikke? Altså, så det kan også være den omvendte vej. Ikke? Altså, at hvis du har en meget drakonisk blasfemilovgivning, så lægger den måske op til det, man kalder vigilantisme. Ikke? Altså, at der er nogle meget, meget stærkt troende, der tager loven i egen hånd, fordi de ikke stoler på deres eget retsvæsen. Eller de føler, at det er en form for sanktioneret effektivitet. Og de føler, at deres handling er på forhånd sanktioneret, fordi de har lovgivning mod blasfemi. Og så tænker de, vi må gribe til handling selv. Mm. Vi må tage loven i egen hånd. Ikke? Altså, så det er jo også en mulig effekt af at have en blasfemilovgivning. Det er, at det ophidser folk. Mm, mm. Og for at gøre ondt værre, så kan man faktisk sige, at det her det også kan være incitament til, at folk, som er egentlig ret er religiøse og ligeglade med religion, de bruger det rent instrumentelt. Så kan man anklage en for blasfemi. Altså lidt a la Diebel, at det var måske i virkeligheden sådan nogle mere personfnider ting, der satte det i gang. Men hvis man kan lægge oveni, at han jo også er en grum blasfemiker, så har man virkelig en... Så har man en stærkere sag. Ja, helt klart. Og det ser vi, altså det er ofte det, der sker i de her lande. Det kan være sådan nogle nabostridigheder, og så beskylder man naboen for at være blasfemiker, og så kører det. They must know that messing with religion is playing with fire. They must know there's a heavy cost for messing with the Quran. Og grunden til, at de egentlig er interesseret i, at det skal være på en måde forbudt af en slags på global plan, er det... I virkeligheden drejer det sig i virkeligheden om at beskytte sig selv på magttronen. Ja, altså det gør det jo dels, fordi man kunne måske umiddelbart tro, at det er bare OIC og det er islamister, der ligesom vil have det her igennem. Men de har jo et fuldstændig
idealistisk, pragmatisk samarbejde med lande som Kina, som jo er per definition en ateistisk stat, og for øvrigt har KZ-lejre for muslimer, og igennem mange år også et samarbejde med Sovjet, som jo også var en gudløs stat. Det, der er kendetegnende for dem, er jo de repressive regimer, og der kan man så lave et samarbejde. Ja, selvom der er det paradoks, at de ene tror, og de andre tror overhovedet ikke. Mm. Og hvordan tolker du det? Jamen, det viser jo, at man skal nok anlægge et meget kynisk, magtanalytisk tilgang til det her. Det handler ikke kun om fine religiøse følelser. Det handler også om at få... have nogle alliancer og få magt på den internationale geopolitiske scene. Frederik, skal vi gøre det forbudt at brænde en koran af? Det synes jeg jo ikke, at vi skal. Som jeg sagde før, så synes jeg, det er en usmagelig handling, og jeg vil råde folk til ikke at gøre det, men af blandt andet de grunde, som Thomas lige nævnte, så tror jeg, at det vil være, at det vil få mange utilsigtede, ubehagelige konsekvenser, hvis vi indfører sådan et forbud der. Jeg har meget svært ved at forestille mig, at den lovgivning kan undgå en art glidebane. Statsministeren har været ude at sige, at der ikke vil blive tale om nogen glidebane, men når jeg tror, at der, uanset hvordan man formulerer det, vil kunne blive det, så er det jo, at vi ved, at forbud afler kreativitet, ikke? Altså, det kan man kalde Jørgen Leth-princippet, ikke? De fem benspænd, ikke? Altså, det var jo... Ideen var jo, at hvis der kommer nogle stramme regler for, hvad man må og ikke må i det her kunstværk, jamen så øges kreativiteten, og så finder man på interessante nye ting, som man ikke ville have fundet på, hvis ikke der var benspænd. Mm. Og sådan en lovgivning der, den vil jo få både Rasmus Paludan og de der ekstreme højrefløjspatrioter på den ene side, men også de der dissidenter som Firouzeh Bazrafkan og andre. Det vil jo bare øge deres kreativitet. Men der var jo en tid, Frederik, hvor man gav det hele frit. Ja, det var der. Trykkefrihedstiden for lidt over 250 år siden. Ja, netop. Ish, hvor man jo bare sagde, giv den gas, skriv og tryk. Hvad det var fanden I vil, skulle jeg til at sige. Strålsetiden. Ja, og det gik jo bananas, Frederik. Man var jo nødt til at gå tilbage og sige, det duer ikke. Vi er nødt til at have nogle begrænsninger i den her ytringsfrihed. Kunne det ikke være meget smart med sådan en lille indgreb? Man nødt til det, det er jeg da ikke sikker på. Altså, det var jo et politisk kup, ikke? Altså, Strålse blev væltet og... jo, men også sådan senere hen. Indrettet, ikke? Så det var jo, altså, det var jo hans politiske modstandere, som så rullede loven tilbage. Men senere, vi har forfinet loven, så har vi jo lavet visse begrænsninger, eller hvad man vil sige, i ytringsfriheden. Det hele, man må jo ikke alt i dag. Nå, nej, men så det har man jo så et lille indgreb fra eller til? Jeg synes jo, det er afgørende, det er at bevare friheden til meningstilkendegivelser. Altså, der er jo en række indskrænkninger, som selv den mest hardcore free speech-tilhænger ikke vil pille ved. Altså, såsom en jurylovgivning, eller lovgivning om falsk markedsføring, eller lovgivningen om trusler, eller den slags ting. Dem tror jeg altså ikke, der er nogen free speech-tilhængere, inklusive mig selv, som gerne vil have nedlagt. Men altså, det som i hvert fald jeg og en del andre synes, det er, at meningstilkendegivelser, de skal altså fredes. Ikke? Altså, og dertil hører jeg jo også de her bogbrændinger, selvom jeg synes, de er smagløse, ikke? Så synes jeg altså ikke, at vi skal kriminalisere dem. Fordi det vil føre til glidebaner, både den kreative slags, som jeg lige nævnte, ikke? Men også af den slags, som Thomas lige var inde på. Og hvad vil du sige til de folk, der mener, at sådan noget som Mohammed-tegning og afbrænding af den her meget smukke koran, vi har stået foran os, at det alene er provokation for provokationens skyld? Det siger statsministeren jo tit. Hvad er dit modsvar til det? Hvorfor skal vi have lov til at provokere? Bare for at provokere? Jamen, så det er jo hendes tolkning af, hvad den
Men der er jo mange, der siger det. Hvad den handling går ud på, altså dem der udfører handlingen har jo en anden tolkning, ikke? Altså og vi plejer jo ikke at synes, at statslederens tolkning skal. Men der er jo mange, der fremfører det argument, at der er ikke nogen grund til at provokere folk bare for at provokere dem. Det må folk jo selv afgøre, synes jeg. Det er jo det, frihed går ud på. Altså, du kan ikke have frihed, uden at der er nogen, der bruger den til mærkelige ting. Vel? Altså, det var jo det. Altså, PH, den gamle kulturradikaler, han sagde det jo meget godt. Han sagde, hvis ikke der foregår misbrug af trykkefriheden, så har vi den ikke. Bum. Mic drop. Den her fuldstændig skøre idé om provokation uden mening, den holder jo ikke. Altså en provokation har jo altid en mening, og provokationerne her er jo helt klart, det er kritik af religion eller af en befolkningsgruppe. Det kan man så synes er smagfuldt eller ej, men det er meningsfuldt som sådan. Og i det hele taget må man jo sige, at den her, den grove kritik, den grove konfekt, er jo også en måde at udøve kritik på. Altså, vi kan ikke alle sammen være professorer og have lange urbane argumenter mod det ene og det andet. Nogen laver en satiretegning, en grov satiretegning, og nogen laver en grov performance. Men det er jo på samme skala som meningstilkendegivelsen. Men er det ikke nogle gange svært at definere, hvad er kritik og hvad er had? Udtryk for had, som vi jo ikke tolererer. Ja. Det er det helt klart. Og spørgsmålet er også, om man som sådan skal forbyde had og provokation og disrespekt og andet. Når vi har at gøre med, for eksempel her for religionernes vedkommende, bøger, som jo selv kultiverer hadet og ønsker de ikke troende evig fortabelse i helvedet. Ikke? Altså, der må man sige, det lever jeg med, at der er nogen, der mener, at jeg nok vil brænde i efterlivet. Men så synes jeg også, at man skal have en social kontrakt om, at så må man også lave, hvad kan man sige, symbolske provokationer. Statsministeren og udenrigsministeren, de argumenterer i øjeblikket for, at et eventuelt forbud mod afbrændinger, det på en måde vil kunne hjælpe os i alt fra krigen i Ukraine og klimaforandringerne. Og det kan jo godt lyde sådan lidt farfetched, når man lige hører det, hvordan her koranafbrændinger lige med det at gøre. Men det er simpelthen, fordi vi mangler venner på global plan til at ligesom komme igennem med alle de ting, vi gerne vil. Og det kan vi altså gøre, Thomas, med et snuptag ved at forbyde det her. Så får vi 57 nye venner i den her kæmpe store organisation. Er der på en måde ræson i, at der er større ting på spil lige pt. End retten til at brænde Koranen af? Ja, altså der er ingen tvivl om, at i Udenrigsministeriet og regeringen, der vil man sige, der er masser af statsræson i at gøre det, ikke? Og vi er et lille land, så derfor. Men jeg er bange for, at midt i ræsonen, så har de glemt fantasien. Altså, at vi netop. Altså, de kan ikke forestille sig, hvordan man kan omgås det her nye, såkaldt kirurgiske indgreb på nye måder. Og de har måske heller ikke fantasi til at forestille sig dem, der bliver krænket over blasfemiens evne til at blive krænket. Mm. Det synes jeg, vi har set igen og igen. Altså, det er så meget let at se på lige nu, hvor vi har de her grove koranafbrændinger, men tidligere var det satiretegninger i Jyllandsposten, og tidligere så var det en super høj kulturel fin roman af Rusty. Og skal det også forbydes? Mm. Så jeg tror simpelthen, at det er en meget, meget kortsigtet, umiddelbar gevinst, man vil kunne få ved at markere et... Så du tror ikke, at blasfemingerne, de går hjem og tænder for TV2 Charlie? Nej, og altså Mohammed-tegningerne, de var jo trygt flere måneder forinde i egyptiske aviser, inden at det blev til en sag. Der skal nogle entreprenører til at sætte en sag i gang, og der vil være masser af stof, man kan hente i Danmarks hvad skal man sige, omtale af religion og islam, fordi vi er nærmest allerede for længst har markeret os som sådan en blasfemisk seriekrænker nation.
Vi optager fredag den 25. august, så det kan være, vi er lidt bagud på nyhedsdagsordenen på mandag. Men hvad er det lige, der sker i dag? Ja, altså for det første er der noget, der tyder på, at regeringen er på vej med måske noget, der kunne ligne en tilføjelse til den her straffelovens paragraf 110e, som handler om, at man ikke må forhåne fremmede nationer og lande og deres symboler, for eksempel flag. Men interessant nok er der også i dag en stor hijab, det islamiske slørmarch, der starter ude på Nørrebro og skal ende inde på Christiansborg med koranrecitation og bøn. Og jeg ved ikke om den her om lovforslaget lige frem kommer ud på her i eftermiddag, men jeg kunne godt forestille mig, at de muslimer der er inde på Christiansborg Slotsplads, vil føle, at Gud er med dem lige i øjeblikket og med regeringens velsignelse. Så det er jo lidt sjovt, som det hele falder sammen, også med din bog, og ja, med Dibbel og bogafbrændinger, og så koranafbrændinger. Man bliver næsten lige ved at tro, at man lever i The Matrix, eller sådan noget lignende, men ja. Og de tænker, Gud er med os, og du tænker, winter is coming. Ja. Der er jo de her sikkerhedsargumenter også, som de også hiver frem. Især terrortruslen forhøjet efter Al-Qaida udsendt meddelelsen. Mennesker i islam i Sverige, Danmark og hele Europa. Hævnens pligt er placeret hos jer. Thomas, tror du, at Al-Qaida de vil ligesom trække sværene tilbage, hvis de vågner op i morgen og ser, at regeringen har lavet et kirurgisk indgreb? Nej, overhovedet ikke. Det vil ikke ændre noget som helst. Så vil der bare være andre ting, man kan... Vi har gjort udåden, og det er den, der skal straffes. Så det tror jeg ikke. Nej. Jakob Ali, der er tidligere leder af Kaldet til Islam, som nu er det, man vist kalder afradikaliseret, han har jo også ved at sige, at Al-Qaida er totalt ligeglad med det her indgreb. Det der koranafbrænding, det er en aktuel krog, man kan bruge, men for dem, der er det værste stadigvæk Mohammed-tegningerne, fordi det værste, man kan gøre i islam, er at forhåne profeten. Mm. Er det korrekt? Ja, Sabah Rasul. Det er traditionelt det, som har været poliset mest, hvorimod der ikke har været så meget sådan decideret gudsbespottelse. Så det har han delvist ret i. Men jeg tror, altså, det gør ikke så meget, om det er Muhammed-tegninger, eller om det er bogafbrændinger. Det er her med det der med intentionen, der spiller ind, at man mærker, at der er en kritik af islam, og den vil man ikke acceptere. Og så griber man til det her. Problemet er jo så, at vi så har en regering, der så at sige giver... moralsk rygvind til at tage blasfemikerne ud af spillet. Det kunne jeg godt frygte. Det er også derfor, jeg er bange for den her vinter, der kan komme. Ikke? Det kan godt være, at de radikale jihadistiske bevægelser måske skruer ned for de der indiscriminate killings, hvor man kører lastbiler ind eller bomber en station, men så tager man blasfemikerne, fordi der er en meget større imagegevinst på, og både de troende og måske også en god del af befolkningen er rigtig trætte af de her grove blasfemikere, så... Ja. Men man siger det også lidt om vores evne til at forsvare vores principper, når vi netop ikke... Altså, vi kan godt gøre det, når aviserne gør det, men når det er nogen, som vi også synes er lidt... vi er mega trætte af, men vi synes, de er lidt nederen. Altså, Rasmus Paludan-typer. Ja, så er vores principper ikke så store mere. Så kan vi godt fjerne dem. Der er meget stor forskel på Rasmus Paludan og Kurt Vestergaard, for eksempel. Ikke? Altså, når vi nu taler... Men princippet for deres frihed til at ytre sig er vel det samme? Netop. Altså det er jo det, at frihed er kun frihed, hvis det også omfatter de personer, man ikke kan lide. Ikke? Altså,
Ellers er det jo, bare nogle privilegier, som en hyggeklub tildeler sig selv. Ikke? Men jeg vil godt lige tilføje noget til den sikkerhedsdiskussion der, fordi det er jo altså også en klassiker i dansk ytringsfrihedshistorie, som går 500 år bagud, ikke? Altså, og som sådan set ikke kun har noget med religion at gøre. Altså, Danmark var jo en lidt større stat tidligere, men altså helt tilbage til 1500-1600-tallet kan vi se, at der er blevet skrevet ind over for folk, som offentligt har udtalt sig om stærke udenlandske magter. Altså, det kunne være Spanien, det kunne være Rusland, det kunne være England. Senere var det meget tit Tyskland, ikke? Altså, som via deres ambassader eller gesandtskaber i København gik til, dengang gik de til kongen, så senere så kunne de gå til regeringen eller udenrigsministeren og klage, og så vil Danmark måske skride ind over for de personer. Det er i hvert fald sket meget, meget tit. Altså, Christoffer Dybvad, som blev dømt i 1619, ikke, frem til Tibet-sagen, som vi har haft her for ganske nylig, det er på en måde udtryk for det samme. Ikke? Altså, at der har været store magter, som har været med til at afgøre, hvor grænserne gik for, hvad man kunne sige her. Men der synes jeg, der er en interessant ting. Hvis man sammenligner med de seneste begivenheder i det 20. århundrede, hvor vi har haft den slags indskrænkninger, som jo blandt andet var under 1. verdenskrig, hvor vi havde en krigspresselov, som forbød folk at omtale de krigsførende magter. Og i 1930'erne, der greb man det an på en anden måde, altså efter tyskernes, efter Nazipartiets magtovertagelse i januar 1933, så kaldte udenrigsminister P. Munk pressens repræsentanter ind til et hemmeligt møde, og de holdt faktisk jævnlige hemmelige møder inde i udenrigsministeriet hele vejen op gennem 30'erne, og der sad P. Munk og sagde til pressen, I må ikke tage en karikatur af Hitler, I må ikke skrive sådan og sådan, I må ikke gøre det og det, og det ser vi jo nu som æreløst, ikke? Altså at store dele af pressen faktisk bøjede sig for det. I modsætning til 1. verdenskrig var det ikke en lovgivning. Det var, man prøvede ligesom at holde det på den der uformelle måde. Det muliggjorde så også, at der var nogle oprørere, såsom Frejlif Olsen på Ekstrabladet, som blev ved med at sige, hvad han ville, eller Hans Bendix, karikaturtegneren, der blev ved med at lave karikaturer af føreren. Ikke? Altså, men det, der er interessant, det var jo, at både i tilfælde med 1. verdenskrig og i tilfælde med 30'erne, hvor der altså var stærke udenlandske magter, der var med til at afgrænse, hvad vi kunne sige, i begge de tilfælde var det jo set som sådan en art nødret, som sådan en art undtagelsesaktivitet. Og lige så snart der blev sluttet fred i henholdsvis 1918 og 1945, så blev de der initiativer jo pakket væk. Mm. Ikke? Altså så var vi tilbage til normaltilstanden, hvor der var fuld ytringsfrihed, og hvor man kunne kritisere, hvad der foregik i Tyskland eller hvor som helst. Ikke? Altså, og der kan jeg godt være bange for, at den lov, som vi måske ser nu, den har ikke den der solnedgangsklausul, som man plejer at kalde det, vedhæftet. At efter en eller anden nogenlunde velbeskrevet begivenhed, så vil vi rulle det her tilbage. Ikke? Altså, det kunne man jo håbe. Ikke? Altså, det ville jo... Det vil man jo normalt sige, hvis det var tænkt som en undtagelseslov. Så vil man sige, altså, måske ikke med nogen skarp dato på, men i hvert fald, du ved, noget i retning af indtil videre, så længe den politiske situation er, som den er, bliver vi nødt til at have den her lovgivning. Men på sigt ruller vi den altså tilbage. For det gjorde man jo med de lovgivninger, som man havde under 1. verdenskrig, og det der pres mod pressen, som man havde i 30'erne, og selvfølgelig endnu værre under besættelsen. Det blev rullet fuldstændig tilbage i 1918 og 1945. Ikke? Bliver den her lov også det? Det kan man godt være bekymret for. Ikke? Det er nok ikke nogen undtagelsestilstand. Det er nok mere et udtryk for, at magten har forskubbet sig det i verden. Ja. Til allersidst, Frederik, så vil jeg bare lige høre, i henhold til det, du lige har ridset op, terrortruslen også, hvor langt skal vi egentlig gå for vores principper? Skal vi risikere, at der kommer terrorangreb også? Ja, så det har vi jo gjort de sidste 20 år, ikke? Altså, det startede jo, altså det var selvfølgelig også den begivenhed, der gjorde mig interesseret i hele det her felt her. Det var jo Jyllandspostens karikatur og den efterfølgende Mohammed-krise, ikke? Altså, trusselsniveauet har jo været højt i de snart 20 år siden da. Men altså, vi har jo været i stand til i meget stort omfang at inddæmme de
trusler. Altså der har vi jo PET og FE og takke for, at de har trævlet en lang række planlagte angreb op, og det er jo meget få angreb, der faktisk har haft held til at komme gennem. Ikke? Altså, så jeg synes jo, altså, hvis vi igen tager for eksempel sammenligningen til 30'erne, der var det jo helt anderledes fare, Danmark stod overfor. Der var Danmark en isoleret småstat uden politiske alliancer, som selv skulle fægte sig frem på det oprørte internationale hav af stridende magter. Og man kan sige, at i en vis forstand var Danmarks eksistens måske truet. Ikke? Altså, vi vidste ikke, hvad... Altså, Nazi-Tyskland havde jo store territoriale ambitioner, og de kunne måske også omfatte det her land. Ikke? Altså, så jeg synes, farerne dengang var jo meget, meget større, end de er nu. Og vi skal også se bort fra, hvis vi ser bort fra sikkerhedsargumentet, men ser bort fra det internationale samarbejde og de ting, vi gerne vil have igennem, der skal vi også se bort fra, at der er det her massiv pres. Det skal vi ikke give efter. Vi skal stadigvæk bare stå på vores principper, og så undvære vores 57 nye potentielle venner. Altså, jeg er jo ikke overbevist om, at de bliver meget venskabelige, at de får os til at bøje os på et punkt. Mm. Det tror jeg altså er fugle på taget, at udenrigsministeren mener, at hvis Danmark gennemfører den her lov, så omfavner OIC pludselig Ukraine mod Rusland. Rusland, som jo er medlem af OIC, ikke? Altså... jeg tror, det er fugle på taget, det der. Jeg har meget svært ved at se, at det har noget for sig i den virkelige verden. Det, der er nyt nu, det er jo, at et land, og det er i særdeleshed Tyrkiet, som vetoer Sveriges optagelse i NATO. Så vi er reelt gået fra den her frygten for terror, kan spille ind, men det er, og det er den, som regeringen diskursivt kører med, men nedenunder det, så ligger der altså også det her kæmpe store sikkerhedspolitiske argument om vetoen om Sveriges optagelse, som Erdogan kører lige nu. Og det bliver nedtonet, fordi vi andre måske bedre kan forholde os til den her umiddelbare frygt for et enkelt terrorangreb. Men jeg tror, det hænger lige så meget sammen med det andet. Ja. Og det skal vi i hvert fald have en åben debat om i samfundet. Mm, mm. Ja, for det virker lidt som om, at det er det pres fra det ydre forhold og NATO-medlemskab, end det er det faktum, at vi synes, ej, nu er det også synd, fordi det har vi jo aldrig før synes det var. Jeg tænker jo lidt, altså, det har jo været sådan en offentlig hemmelighed i mange, mange år, at Sverige på en måde var de facto NATO-medlem, ikke? Altså, Sverige har jo været stolt af deres neutralitetspolitik siden freden i Nystad, eller hvor i 1721, eller hvor langt... Det vil jeg ikke korrigere dig. ...daterer den, ikke? Altså, men reelt har Sverige jo været de facto NATO-medlem i mange, mange år. De har haft holdt øvelser sammen med NATO-lande, og de har koordineret deres politik med NATO-lande, så på en måde er det jo altså næsten mere symbolsk, et symbolsk spørgsmål, om de også får stemplet som fuldgyldige NATO-medlem. Men det er måske nemmere at sælge til den danske befolkning, end vi skal ud i alle de her abstrakte, komplicerede argumenter omkring NATO og alt muligt. Så er det nemmere at gå i aftenshowet og tale om, hvor nederdrægtigt og skændigt det er at brænde en hellig bog af. Det er nemmere, fordi der lavede man en måling under aftenshowet, som viste, at massiv opbakning til at forbyde de her afbrændinger. Ja, det så jeg godt. Det virker. Ja. Et sidste forsvar for at brænde bøger af. Der var en indisk kasteløs mand, der hed Ambedkar, som i 20'erne brændte Manus lovbog af, som er den store hinduistiske lovbog, der institutionaliserer kastesystemet og de urørliges urørlige position. Han havde gået på de vestlige universiteter og havde lært om ytringsfrihed og menneskets iboende værdighed. Han brændte jo en bog, som var hellig for millioner og atter millioner af hinduer. Men han endte faktisk med at komme med i parlamentet og få Indien til på papiret at afskaffe kastelovgivningen. Den lever jo stadig i værste velgående. Men her må man jo sige, at det var da en symbolsk akt, som jeg synes havde stor værdighed og
og legitimitet knyttet til sig. Jeg tror, jeg vil afslutte med at sige, at når Thomas siger, winter is coming, så hører jeg også det, når jeg hører danske politikere sådan helt uden at tænke over det, tale om hellige bøger, som om det er en kategori, vi ved, hvad er. Ikke? Altså, det, som den ene religion anser for hellige bøger, anser den anden jo for vantro, blasfemisk plader. Ikke? Altså, det er ikke så nemt at afgrænse den kategori. Og vi tre ved det her bord kan jo i princippet lave en religion, som vi vedtager nu, og vi hylder Thomas' PhD-afhandling som hellig bog, den trosretning, som vi tre nu indskifter. Jamen, så er det en hellig bog, fordi vi tre siger det, og så skal den også være omfattet af den lov, som Lars Løkke sidder og bakser med. Ja, det er det farlige ved det hellige, fordi det er jo på en måde ideen om, at noget er frataget kritik, eller det må man ikke ligesom... Nej, og den kategori er bare... overhovedet ikke velafgrænset, vel? Altså, vi kan selvfølgelig nævne prototypiske eksempler, som vi altid gør, og som er Bibelen og Koranen og Toraen. Så kommer katekismerne, så kommer haditterne, så kommer bibelkommentarer, så kommer... Hvor ender det? Der skal jo ikke ret mange personer til at sige, nu er vi en sekt, som holder et eller andet helligt. Jeg savner, og det er derfor, jeg håber, at den lov, de finder på, jeg tror, den vil være mindst skadelig, hvis den kan undgå at nævne hellige bøger. Fordi den kategori er altså meget fluffy og underbestemt. Vi vil ønske juristerne inde i Justitsministeriet alt muligt held og lykke at formulere det der. Thomas Hoffmann, Frederik Stjernfeldt, kæmpe fornøjelse. Tusind tak, fordi I kom. Selv tak. Selv tak. Du har lyttet til en podcast fra Gyldendal, og vi har i dag lånt klip fra Global News, The Telegraph, Hindustan Times og Al Jazeera.